Godmorgen. Jeg er i Manila i Filippinerne lige nu. Jeg er stort set lige landet efter at have været på nogle forskellige små øer. Men nu er jeg her i storbyen, hovedstaden i Filippinerne. Og der er umiddelbart ikke super meget at lave. Men til gengæld så er der virkelig, virkelig mange 7-Elevens. Og det er rigtig mange forskellige sjove ting, man kan spise. Så jeg tænkte for lige at prøve noget lidt anderledes, som der ikke har været på de der meget små øer, jeg har været på. Så vil jeg få testet en masse forskellige ting fra 7-Elevensene her. Så det tænkte jeg kunne være meget sjovt at få prøvet en masse forskellige ting. Lige nu der er klokken lidt over 12, og jeg er super sulten, fordi at, jeg har slet ikke fået noget at spise i dag. Og jeg var altså op klokken 5 i morges for at nå mit fly. Men det er vel egentlig meget fint, fordi at, så har jeg plads til at få smagt en masse forskellige ting. Der ligger en helt lille 7-Elevens bar i det her lille område, men der ligger en lidt større en lige hernede, som jeg tænker lige at gå ned til. Når jeg er herinde nu, og der er både noget mad, der sådan er varmet og friteret, så er der sådan nogle dampskabe med sådan nogle dampede boller. Og så tror jeg, at der er nogle færdige retter, man ligesom kan få varmet herover. Og der er egentlig også en del ting til bare sådan madlavning og sådan noget. Og så er der sådan nogle siddepladser herinde, så man ligesom kan sidde her, som var det sådan kafeterieagtigt. Hvad har jeg lyst til nu? Jeg tror i hvert fald, jeg skal have en af de her dampede boller herover. Jan vil købe en kop kaffe og to bage, eller dampede boller, eller hvad man kalder det. Jeg har købt to sådan ret forskellige. Jeg tror, at det her er sådan en lidt mere klassisk filippinsk en med noget kylling et eller andet indeni. Og så en sådan lidt sjov udgave, men med pizzasmag. Men det tænker jeg kunne være meget sjovt at smage. Alle de her tre ting i alt kostede 137 peso, hvilket svarer til sådan noget 18 kroner, lige under 20 kroner cirka. Så det synes jeg var meget fair. Jeg kan smage den her bar nu. Jeg er så sulten. Jeg elsker virkelig sådan nogle dampede boller nu. Den smager vildt godt. Det er sådan lidt sødt, karamelliseret, kødagtigt indeni. Og så den der bolle, totalt fluffy. Den er faktisk virkelig god. Det var et godt køb. God start. Skal vi smage en af kaffe. Au, det er simpelthen for varmt. Den er ikke verdens bedste kaffe, men den er bestemt heller ikke dårlig. Jeg havde faktisk regnet med, at showmaskinen, at den ville være noget dårligere. Og nu til den, jeg er allermest spændt på, og meget i tvivl om, hvordan det lige er. Men en pizzabag, er der vel så været ost og tomat i? Det ligner slet ikke noget med pizzafyld. Ej, hvor er det sjovt. Det dufter så meget pizza. Ej, det er faktisk virkelig mærkeligt. På en eller anden måde, så smager det relativt meget pizza. Det er sådan, jeg tror, det er de der blanding af oregano og kødsmag og sådan tomat og ost. Men det ligner bare ikke det der inde i, fordi det hele bare sådan blander sammen. Ej, den er faktisk meget sjov. Jeg var ret skeptisk over for en dampet bolle, der skulle smage pizza. Det er jo ikke lige sådan det der asiatiske og pizza blander sammen. Det ved jeg ikke lige, om jeg tænkte på sådan en vildt god idé, men det smager faktisk ret godt. Det første måltid i 7-Eleven synes jeg var en succes, og jeg sidder også herinde, som om det var sådan en lille café-cafeteria-agtig ting. Så det fungerer meget godt. Nå, jeg fik spist min morgenmad, frokost-ish, hvad det nu end med at blive. Og inden jeg lige vil smutte tilbage til min hostel, så tænkte jeg, at jeg lige vil prøve at smage nogle snacks derfra. Jeg har købt tre forskellige ting, og den første, det er... Jeg ved faktisk ikke, om det er en kage eller hvad det er, men jeg har set det en del steder i Filippinerne. Jeg har ikke smagt det, så jeg tænker, at det vil være en god idé at få smagt. Nu når det faktisk er min sidste hele dag i Filippinerne. De hedder piaya, eller sådan noget i den stil. Og det her, det er med ube flavor. Og ube, det er sådan en grøntsag, som de bruger til ret mange forskellige ting her. Hvis man skulle forklare den, så tror jeg egentlig bare, det minder sig lidt om en sød kartoffel. Den her kage-ting, eller hvad det er, ser sådan her ud. Og det ligner lidt, der er noget lillert indeni. Og det er sådan helt blødt. Jeg ved slet ikke rigtigt, hvad det er, men jeg tror, det er sødt. Hvad smager det? Det er meget sjovt. Det smager på en eller anden måde lidt af sådan noget tørret frugt derinde i. Og så er der sådan en eller anden tynd dej udenpå. Det smager slet ikke dårligt. Ikke sådan min absolut yndlingssnack, men meget sjovt at prøve. Nå, det næste jeg købte, det er noget, der hedder lumpia, som jeg tror er en anden form for majssnack måske. Det er simpelthen små pakker indeni. Det er sådan virkelig luftigt rør af hvad jeg tror, der skulle smage sweet corn. Ej, hvor er det sjovt.
slet ikke, hvad jeg havde forventet. Det er sådan både sødt og salt på samme tid. Det smager faktisk ret godt. Sådan lidt en blanding af en chips og en riskiks på en eller anden mærkelig måde. Jeg elsker at bruge sådan nogle her anderledes ting. Fordi det er faktisk virkelig tit, at det ikke lige er, som jeg havde regnet med. Og så den allersidste snack, som er mandler med tørret fisk. Generelt er der bare mange ting med sådan tørret fisk og forskellige ting i sådan den kategori. Så det synes jeg ville give god mening at smage, nu når jeg er her. Ej. Det er virkelig sådan mini små tørret fisk. Det er mandelflager, der er der sådan nogle altså små mini tørret fisk her. Spændende. Jeg tænker bare, at jeg smager lidt af det samme her. Altså mandlerne er rigtig gode. Jeg prøver lige at smage fisken alene. Det er lidt sjovt, men det er jo meget med sådan nogle ting, man slet ikke er vant til. Man skal lige sådan vende sig til det. Altså det har den der fiskede smag, og så er der bare sådan en sød salt efter smag. Og det smager bare ikke meget godt samlet. Jeg ved ikke, om jeg måske hellere bare ville have haft mandlerne alene, men det smager bestemt ikke dårligt. Det var de tre snacks. Dem kunne jeg faktisk godt lide alle sammen. Nu vil jeg smutte tilbage til mit hostel og nok lige spise lidt flere af snacksene og sidde og slappe af. Jeg kommer helt sikkert ikke til at spise det hele nu, men så har jeg jo nogle gode snacks til min flyvetur i morgen. Nå, det er en del timer senere nu, og nu vil jeg prøve at se, om jeg kan finde aftensmad. Nu er jeg gået hen til en anden 7-Eleven, der ligger også super tæt på, hvor jeg bor. Jeg tror, der er sådan noget 10 forskellige 7-Elevens inden for 500 meters afstand. Den her gang tror jeg lige, at vi prøver at kigge her, hvor der er nogle af de der retter, der bliver varmet. Og se, om der kunne være nogle af dem. Og eller den her. Lidt du mig mamma? Yes, please. En anden sjov ting i alle 7-Elevens her. Der er sådan en lille opladerstation, hvor man sådan kan betale sikkert ikke særlig mange mønter for at lade sin telefon op. Nå, jeg fik købt mig lidt mad, og nu har jeg fundet sådan en plads at sætte mig på. Og jeg selvfølgelig skal smage, hvad jeg købte. Se her. Au, det er godt nok blevet varmt. Jeg købte sådan nogle dim sum, som ser sådan her ud. De ting, man ligesom normalt spiser varmt, er blevet varmet, så de her, de er meget varme lige nu. Og så købte jeg sådan en her chicken sisig, som er en meget traditionel filippinsk ret, som bare er sådan noget rødret kylling-agtigt, der er stegt, og så er det serveret med ris til. Så købte jeg en calamansi juice at drikke. Calamansi, det er også en ting, de bruger vildt meget i Filippinerne. Det er sådan lidt en lime-agtig frugt. Det er i hvert fald en citrusfrugt. Så jeg tænker, at den er måske sådan lidt limonade-agtigt. Og til sidst, så købte jeg også sådan en lille sushi-agtig ting her med laks. Og så fik man også lidt bestik med til, og nogle forskellige saucer. Det hele kostede i alt 167 pesos, hvilket svarer til lidt over 20 danske kroner. Jeg tænker, at vi starter med det her sådan, det store måltid i det. Sådan her. Det er ikke fordi, det ser sådan super indbydende ud, men altså sisig, som det er, den her ret hedder, det er heller ikke verdens pæneste ret, men ja. Noget ris, og så er det noget hakket kylling med nogle krydderier, tror jeg. For hvad ærligt, så ligner det bare sådan lidt ris med leverpostej eller sådan noget på. Nå, men jeg vil i hvert fald lige give det en chance. Okay, jeg må indrømme, jeg har fået den her ret en del gange før efterhånden her i Filippinerne, og det her, det er langt fra den bedste af dem. Den er både lidt spicy, men egentlig også lidt kedelig i smagen. Jeg tror også bare sådan konsistensen på det der kød er sådan meget mos. Ikke lige verdens bedste ret ved at smage de her dumplings, som også er varme. Den ene af dem ser sådan her ud. Så egentlig bare sådan helt klassisk dim sum. Mm, det smager vildt godt. Og sådan her ser den ud indeni. Mm, de er virkelig gode. Der er så god smag i. Meget bedre end risretten. Det kan være, at jeg skal spise nogle af dem til risen, fordi der er faktisk rigtig meget smag i de der. Jeg skal også lige smage den her calamansi juice. Rigtig god. Bare sådan en god limonade. Altså det er ikke fordi, man kan smage super meget forskel på, om det er calamansi eller lime. Det er i hvert fald sådan en citruslimonade. Nå, den allersidste ting, den her sådan sushi lakse trekant. Jeg tror, det er noget med, der er sådan en lille guide her til, hvordan man selv skal sådan folde tangen uden på risen. Ja, den guide forstår jeg i hvert fald ikke. Jeg kommer jo lige så godt på min egen måde. Risen med laksen ligger her, og så skal man fjerne det papir eller hvad? Men hvordan skal det her blive til en trekant? Den bliver bare lige foldet sådan her, tror jeg. Det ligner ikke helt billedet, men Det er mega lækkert, at tangen sådan stadig er helt sprød, fordi man jo lige har puttet den på. Det smager faktisk virkelig godt, den her. Og så tror jeg, at laksen herinde er blandet sådan med noget mayo-agtigt, eller sådan noget i den stil. Det her tror jeg klart er min favorit indtil videre, altså af alle tingene, jeg har købt fra 7-Eleven.
virkelig god. Jeg vil sige, at aftensmaden, der var 3 ud af 4 ting en succes. Nu vil jeg egentlig bare lige sidde og nyde det sidste mad på den her plads, inden det bliver helt mørkt. Det er så hyggeligt, den her plads, hvor jeg sidder. Der er så mange små børn, der leger og løber rundt. Det er næste morgen nu, og nu tænker jeg, at jeg skal ind og have mit sidste rigtige måltid i 7-Eleven her i Manila i Filippinerne. Den her gang tror jeg, jeg skal prøve den her 7-Eleven. Nå, jeg fik købt mig lidt morgenmad, og nu har jeg bare lige sat mig på sådan en lille gadehjørne her, så der er nok lidt meget trafiklarm, men jeg håber, man kan høre noget. Det jeg købte, det var sådan en lille pakke på, men nu er det bare sådan udskåret frugt. En ham and cheese croissant, tror jeg nok, det var det, der var inde i. Skiltene var sådan byttet ret meget rundt, så måske. Og noget af det, der også er lidt særligt, det er, at det ligesom har en toastmaskine inde i 7-Eleven. Så jeg fik sådan en toast her, og så er det sådan er blevet toastet derinde. Og jeg valgte den med tuna cheese melt, og den er meget varm lige nu. Og til sidst en iskaffe med mokka smag. Og det hele kostede i alt 240 pesos, hvilket svarer til lidt over 30 kroner. Men det var altså klart kaffen, der var den dyreste. Jeg tror lige, jeg vil starte med iskaffen. Den er faktisk rigtig god. En lille smule for sød til min smag, men den er god. Så tænker jeg, at jeg skal smage den her toast. Der er sådan lidt tun og meget, meget, meget lidt ost. Den smager faktisk rigtig godt. Der kunne dog godt have været lidt mere ost i, synes jeg, men ja. Det er god. Nå, nu tænker jeg lige, at jeg skal smage det her 7-Eleven Fruits, som ja, er pomelo. Eller pomelo, eller hvad det hedder. Jeg elsker pomelo. Mega lækkert, de også er sådan færdigskåret frugt. Og den aller sidste ting, som er den her croissant, som der muligvis er osteskinke i. Og den er også blevet varme. Der er en lille smule osteskinke i, men det er godt nok ikke meget. Altså, den smager sådan set udmærket. Den er sådan lidt mere standard bake-off bare. Ikke noget særligt, vil jeg sige. Altså, croissant i sig selv uden osteskinke, den er en lille smule tør. Men jo, de andre tre ting var klart bedre. Og udover at man kan få sådan ting varmet i mikrobølgeovnen eller få ting toastet, så er der også kogende vand. Så alle sådan nogle instant nudler eller andre instant ting, hvor man bare skal hælde vand over, det kan man også få lavet derinde. Og i starten troede jeg faktisk kun, det var de store 7-Eleven, som ligesom havde siddepladser her. Men alle dem, jeg har været forbi, både i dag og i går, jeg tror, jeg har set sådan noget 5-6 stykker, jeg bare lige har gået forbi, bare lige har kigget ind for at se forskellen. De har alle sammen haft siddepladser. Så det er åbenbart standard her. Men det var sådan set også mit sidste måltid her fra 7-Eleven. Jeg synes generelt, det har været en ret stor succes, og der har været ret meget god mad, og der er sådan ordentlige måltider, hvis man kan sige det. 7-Eleven er klart forskellige ting, alt efter hvilket land man er i. Der er flere steder i Asien, hvor det er meget anderledes end hjemme i Danmark. Men jeg synes sagtens, at man har kunne få nogle gode og billige måltider her. Ellers så tænker jeg også bare at få sluttet den her video af, så vil jeg få spist mit sidste morgenmad her, og så vil jeg tilbage på mit hostel og få pakket, inden jeg skal mod lufthavnen.